Hej og velkommen til FG-debatten. I dag diskuterer vi familieidealer. Med os har vi Finknors og psykolog og parterapeut samt forfatteren Maria Sveland. Jeg mener, at man skal have en mere moden opfattelse af familieidealer. Man skal debattere nye familieidealer. Det mener du da ikke. Man er biologisk bundet. Vi skal beholde kernefamilien. Hvorfor mener I det? Kernefamilien har fungeret i 50.000 år. Hvorfor ændre på det? Fordi ens partner ikke altid er den rigtige at tale med. Uden forældrene får børnene det meget sværere, fordi forældrene skal være deres rollemodeller. Vi er jo ikke bare sociale individer. Vi er jo netop sociale individer. Kan I opsummere det til en løsning? Vi skal snakke og diskutere nye familieformer og gøre dem mere socialt accepterede. Jeg mener, at vi skal beholde kernefamilien og have det som vores ideal. Som det altid har været og altid burde være. Vi har desværre ikke så meget tid tilbage. Vi kan konkludere, at der er flere forskellige slags familieidealer, og man kan ikke fastslå et, som passer alle. Nogle hurtige fakta før vi slutter af. En undersøgelse viser, at hele 81% af mænd går ind for kernefamilien, mens kun 69% af kvinderne. På samme tid svarer 50% af kvinderne, at det er lige så godt leve alene, mens kun 31% af mænd. Tak for i aften, og Gud bevar Danmark. Er vi færdige nu? Kan jeg godt gå?